Er du startet? Hej og velkommen til vores stand De 7 Intelligenser. I den her stand, der kan man komme igennem forskellige aktiviteter med De 7 Intelligenser. Personligt, socialt, kropsligt, musikalsk, rytmisk, visuelt, rumligt, logisk, matematisk og sprogligt. Men hvad er det for nogle aktiviteter, man kan lave her? Jo, nu skal I se. Ved den logisk-matematisk-sproglige skal man igennem forskellige aktiviteter. Blandt andet skal man blive udfordret på sine reflekser og gætte farven. Rød, grøn, pink, rød, gul, sort. Desuden skal man løse gåder, og man kan spille noget cranium. Ved den musisk-rytmisk-visuelle rumlige skal man aflæse, hvilken sang det er, man skal spille på xylofonen. Her er det også blandet sammen med den kropslige intelligens. Her skal man via et virtual reality-spil gætte nogle ting. Desuden skal man mime og tegne nogle forskellige ord, hvor man skal gætte. En gammel Elling? Ja! Vi går videre til den personlige sociale intelligens. Her skal man blandt andet igennem et lille spil Dixit. I Dixit bliver man udfordret på sine abstrakte tankeevne egenskaber. Man skal desuden også konkurrere og samarbejde. Yes, kom så alle sammen. Ja, jeg tror det. Juhu. Vi rykker videre til en anden aktivitet, hvor man skal placere de forskellige ansigtsudtryk på de rigtige følelser. Jeg tror, hende her er overrasket. Jeg tror, hende er, hun er trist. Men hvad så med hende her? Hun er skuffet. glad. I en anden aktivitet skal man samle Lego-figurer, hvor den ene person skal tage fat i en Lego-klods, vende ryggen til og forklare, hvordan Lego-figuren er bygget. Hvordan ser den ud? Okay, så du tager først en gul brik med 8 dutter på, Okay. og så en rød brik med 8 dutter på. Og det var så De 7 Intelligenser. Der er nok at lave.